I dag skal jeg lave en nem og lækker jordbæris, som består af en vaniljeparfait og en jordbærmarmelade. Jeg starter med at fjerne selve stilken fra jordbær og skære det ud i bittesmå stykker. Jeg bruger altid syltesukker, når jeg laver marmelader, fordi syltesukker indeholder pektin, som er et stivelsestof. Når du har varet dine ting af, så hælder du det direkte op i gryden, og til der river du bagefter noget frisk citronskal for lige at give det noget mere smag. Så blev min marmelade færdig. Jeg kommer den simpelthen over i en skål for at sætte den på køl, og i mellemtiden vil jeg rengøre og køle min gryde ned, for det er jo den, jeg skal støbe min is i. Til min is skal jeg bruge en god vaniljestang. Jeg bruger altså lige lidt rørsukker til at få spredt min vaniljekorn. Nu skal jeg lave min æggesnaps, og til det der skal jeg bruge 6 æggeblommer og 1 dl sukker, inklusiv den her vaniljesukker, jeg selv lige har lavet. Nu skal det bare piskes til en lækker, hvid og luftig æggesnaps. Nu vil jeg tage min fløde og piske til en lækker flødeskum, hvorefter den skal vende sammen med min æggesnaps, men jeg pisker den altså direkte i gryden. Det hele skal vende sammen, og så skal den faktisk bare på frost i 3 timer. Nu har min jordbæris sat sig. Det gode ved at lave en is i en gryde som denne her er faktisk, at den kan holde sig rigtig længe ude i sommervarmen. Velbekomme.